Okay, velkommen tilbage, gutter putter. Mit navn er Funduck, og i dag, der skal vi lave endnu en video af de her mærkelige spil. Wow, den intro, den har jeg godt nok brugt meget. Måske jeg skulle til at finde en ny intro. Skal jeg finde en ny intro? Er det det, jeg skal? En ny intro? Jeg har altid sagt, okay, velkommen tilbage, gutter putter. Mit navn er Funduck. Men det kan da godt være, at jeg skal lave den om. Har du nogle forslag til en ny intro, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Men jeg kommer da bare til at savne det. Men det er ligesom, som om at det er på repeat mode nu. Det er sådan, okay, velkommen tilbage, gutter putter. Okay, okay. Oh. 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 Mit navn er Funduck. Husk at smide et like. Husk at smide et like. Men hvad skete der? Det var så repeat mode, åbenbart. Det er mig. Det er Funduck. Jeg er repeat mode. Det er bare hele gangen. Hold op. Okay, men så kan det godt være, at jeg ikke skal have en ny intro, når jeg lige har lavet en sang ud af det, som hedder repeat mode. Okay. Jeg håber, I kunne lide den lille sekvens. Jeg er jo trods alt Funduck. Men sidste video, den fik over 2.000 likes, hvilket var helt vildt. Vent lige lidt. Måske min mor er stolt af mig. Jeg ringer lige til hende. Må vi se, om hun tager den? Hallo? Hallo? Hej mor! Nu vil hun fæste dig! Hallo! Hej mor! Hej! Hej! I sidste video så fik jeg 2.000 likes. Er du stolt af mig? Jeg er for stolt af dig, når du får 5.000 likes. Hvad? Og så siger vi da tak til mor. Hun er nu, okay, så hun er først rigtig stolt af mig, når jeg får de 5.000 likes. Det håber vi sker en dag. Men nu har vi det også pjattet nok. Jeg synes, at vi skal hoppe direkte ind i introen. Den, som jeg har lavet i Paint. Og jeg er meget stolt af den intro. Så kør klippet! Og så er vi simpelthen inde i det allerførste mærkelige spil, som er det her bilspil. Og første gang, at jeg så det her spil, så tænkte jeg straks på Dingo.dk. Og det gør jeg simpelthen, fordi han spiller det her spil, hvor man smadrer bilerne. Vi tager det til next level, og faktisk kører bilerne på sådan et niveau, at de ikke går i stykker. Det tror jeg. Eller måske går de i stykker, det ved jeg ikke. Vi får se. Der er i hvert fald sindssyg grafik på det her. Altså, det er helt utroligt. Det er sindssygt. Prøv lige at se den grafik. Det er solen, der skinner. Det er en bane. Der er en sten, som ligner lidt en lort. Men ellers, så tror jeg faktisk, at vi er klar til at starte racet. Så der er to laps. Det er drift, så vi kan høre noget Tokyo Drift. Og sådan, så har vi har den gule Mustang her, eller så er det en Ferrari, det ved jeg ikke. Jeg håber, at FPS'en, den er lige så god som, jeps, den er sindssyg. Oh my god, den FPS, holy, ej, hvor er det fedt. Ej, men det er jo sindssygt. Hold nu op, hvor er det godt. Det, den her, hvad har vi her for en FPS egentlig? Hvad er det? 3 frames per second her? Hold da op! Det er jo fantastisk! Det er simpelthen fantastisk! Okay, sådan der. Nu er der lidt flere frames, så nu kan jeg faktisk se, hvad der sker. Og hold nu op, den her bil! Den er da godt nok elendig. Okay, men den er faktisk ret cool. Åh nej, nu kører jeg den forkerte vej. Åh shit, jeg fik lige nogle point af en eller anden mærkelig årsag. Jeg kan ikke sådan rigtig styre kameraet, så vi skal bare se bagenden på den her bil. Men det er faktisk... Den er lidt svær at styre, men nu drifter vi. Okay, og jeg er faktisk rigtig god til det. Jeg tror, jeg lægger min egen lydeffekter ind over det her. Så jeg skal lige sådan... Ja, jeg tror, det var en god lydeffekt til at bruge. Vi skal også lige have en lydeffekt til, når vi kører ind i et eller andet. Okay, klar? Så kører vi ind i den der. 3, 2, 1. Sådan. Det er de lydeffekter, jeg kommer til at bruge. Vi skal bare lige igennem de der to laps. Vi har kommet igennem et lap. Og hvad sker der for solen der? Hvad sker der for bjergene i baggrunden?
de rører der bare væk. Hold op, nej. Hvad laver du? Du skal ikke grift så meget. De der, det er som at køre på is, jo. Ah, kom nu. Ja. Er du gal en drift? Det der, okay, så bakker vi lige ud på græsset. Det er også i orden, som ligner lidt spaghetti. Sådan. Race completed. Hvad har vi? Total points. 9.000. Det kan ikke gøres bedre. Altså, det kan bare ikke gøres bedre. Jeg tror, at jeg er den nye driftkonge. Jeg er dyr i drift, så derfor er jeg den nye driftkonge. Det var en dårlig joke. Det var en virkelig dårlig joke. Videre til næste spil. Okay, så kører vi. Det her spil, det hedder simpelthen Feed Us Hellstorm. Okay, så er vi Hellstorm. Og vi er sådan en lille fisk her. Så kører vi rundt, og der er nogle hyggelige musik på. Hvordan styrer jeg? Okay, jeg skal holde inde. Okay. Lad os lige dræbe ham der. Ej, jeg kan ikke komme derop. Jeg skal måske have noget tilløb. Kom så, min ven. Dræb ham. Spis ham. Sådan. Okay, det er voldeligt. Kom nu. Ja, sådan der. Ned. Dræb ham. Så. Hvad skal jeg trykke på? Sådan der. Vi trykker ham. Nå, okay, jeg skal bare trykke en masse gange. Sådan der. Okay, det er lidt voldeligt, det der. Ja, så kigger vi væk. Det der, det kan vi ikke. Han døde. Kan vi spise mere? Nå, jeg skal holde nede. Okay, han er helt væk nu. Men det er også okay, han var slet ikke menneske. Det var faktisk meningen, at han var fiskefoder. Hvad er det der? Den der skal vi også lige tage. Er jeg så blevet større nu, eller hvad? Det tror jeg næsten, jeg kan komme igennem her. Det kan jeg godt. Sådan. Okay, så vi skal finde et eller andet exit til laboratoriet. Så vi er en eller anden mærkelig organisme, som skal dræbe alle sammen. Vi er faktisk ret store procent. Vi er næsten lige så store som et menneske. Det er faktisk ret cool. Og så er der de her. Det er simpelthen blod. Hvad sker der? Hvorfor brænder jeg? Er jeg for langt nede? Nej, congrats! Congrats! Congrats, you collected all the souls! Now you're going to Hellgate! Hvorfor er der O2? Skal den have luft? Hey, vi fandt den der port! Jeg er et bæst til det her spil. Er vi i helvede nu? Nu er vi i helvede! Sådan! Hvorfor er der nogen, der dykker hernede med masker på? Det forstår jeg ikke. Men okay, det er da også i orden. Der er sådan en dæmon der. Lad os lige også få ham. Jeg er en sindssyg fisk. Hvad skal vi kalde fisken? Fiske fjonghoved, kan den hedde. Fisk. Okay, det er nej, okay, det skal være et farligt navn. Jeg har ikke lige et farligt navn. Fishdog. Fishdog. Dogfish. Funfish. Er du gal, nogle elendige navne jeg kommer på? Måske I kan hjælpe mig ned i kommentarfeltet. I klarede det så godt, da jeg fik en datter. Der... Okay! Game over! Hvad skete der der? What? Hvorfor skete det? Hvorfor døde jeg der? Det giver da ikke nogen mening. Har vi vundet nu? Eller skal vi dræbe dem alle sammen? Dig der! Dig skal jeg have. Kom så ned. Gå ned i vandet for at få... Nå, jeg kunne ikke trække vejret selvfølgelig, fordi jeg var over land. Nå nej, for jeg var nede i vand. Jeg ved ikke, hvorfor jeg døde før, for at være helt ærlig. Måske vi får en sjæl mere. Yes! Nu har vi alle sjæle. Jeg er sjælemester nu. Jeg er simpelthen sjælemester. Det vil jeg gerne have, I skal kalde mig fra nu af. Sjælemester Fundok. Hvis ikke du liker den her video, så kommer sjælemesteren Fundok og tager din sjæl. Og sådan er det. Okay. Jeg tror, det var det spil, så. Men så siger vi tak til Feed Us Hellstorm. Og kører videre til det næste mærkelige spil. Okay, så det her næste mærkelige spil, det er det sidste mærkelige spil, vi kommer til at spille i dag, i den her video. Men jeg tog det, fordi at det har et fedt navn i sin titel, det er nemlig Dog. Og det er Dog Life, og så er det i ydre rum, også kaldt space, også kaldt rummet, aka rumvæsen. Så vi trykker play og ser, hvad der sker. Wow, kan jeg lave min egen and? Create your dog? Sådan! Det skal da være en fun dog. Hvorfor? Okay, den skal have i en... grøn farve. Jeg kan rigtig godt lide grøn. Og så skal den have... Så er vi sådan en sur duckling. Hvad er det her for noget? Og så er lige kommet ud af ægget, eller hvad? Og så har vi sådan en tatovering, som er sådan en... måleskive lignende. Og vi skal helt klart have sort. Sådan. Så vi skal have den der. Så der er lige... der er sprunget en bombe på vores mave her, kan man se. Det er derfor, vi går og er sure. Og nej, jeg skal da ikke hedde Easy. Altså, det er næsten for... Easy. Okay. Sådan. Det er da det, vi skal hedde. Okay. Og så, ja. Fundok, join your team. Ja. Helt sikkert. Okay. Så hvad gælder det om? Vi er en konge. Selvfølgelig er vi en konge. Altså,
Det overrasker mig slet ikke. Men så kommer der et eller andet sort hul, som er blåt. Og så kommer der et rumskib med en alien indeni. Okay. Hvad vil du have, alien? Spørger kongen. Og den trykker så på en knap. Og tager min krone. Det... Alienen er Saki. Det er Saki, som er alien og tager min krone. Det er da det. Hvad laver Saki, mand? Tag dig sammen. Select, Doc. Det er os. Select. Gal, mand. Der er sindssygt meget til det her spil. Running. Lad os lige train. Vi træner lige i noget running. Okay. Click on the screen to flip gravity. Okay, det er sindssygt. Vi må ikke gå ind i nogle vægge. Og så skal vi prøve at komme så langt, som vi overhovedet kan. Okay, flip. Flip. Sådan. Prøv lige at se. Har jeg kun et ben, eller hvad? Jeg er sur, fordi jeg har mistet min krone. Saki, han har taget min krone. Den slumpert. Altså, hvad sker der for ham? Okay, jeg føler, at jeg er sindssygt naturtalent til det her dog life. Altså, jeg kender det jo i forvejen. Det er dog life for life. Åh, jeg faldt lige ind i en væg. Det var ikke så godt. Men jeg døde ikke af det. Det gjorde jeg så ret meget der. Men jeg kom i hele level 1. Det var faktisk ret sjovt. Så prøver vi swimming. Så skal vi lige træne noget swimming. Okay, så skal vi bruge de der arrow keys til at svømme, eller hvad? Ej, der sprang boblen. Det forstod jeg ikke. Use the arrow keys to swim. Okay, vi prøver. Okay, kom nu. Dude, jeg trykker på de der taster. Hvad laver han? Du er da en klaphat. Jeg trykker. Så, kom nu. Du skal også svømme opad. Han er da ikke selv. Du skal da svømme opad. Der er en coin. Sindssygt. Ej, du skal ikke trykke på den der. Hvad laver han? Svøm for den der. Svøm, min ven. Eller flyv. Jeg ved ikke rigtig, hvad du gør. Nej, så falder vi ned. Men vi fik 100. Og så kommer vi i level 2. Sådan. Hvilken and. Okay, så nu skal vi der skal vi simpelthen flyve. Okay, der skal vi igen bruge de her arrow keys til at flyve. Okay, så flyver vi. Sådan. Så skal vi samle dem der, tror jeg så. Og de flyver så også åbenbart derop. Det er lidt mærkeligt, men okay. Og man kan næsten stå stille i luften. Men hvorfor flyver vi så ikke bare efter ham der... Saki? som har taget vores krone. Altså, hvad er det for noget? Og hvor langt kan jeg lige komme op? Er der slet ikke nogen forhindringer? Er der virkelig slet ikke nogen forhindringer? Åbenbart ikke. What is going on her? Kan man bare blive ved for evigt og altid? Nej. Nu faldt jeg ned. Men hold da op. 1400. Prøv lige at se de levels, der bare flyver ind der. Det er nemlig fly level. De flyver ind. Prøv lige at se, vi kommer i level 10. Easy peasy, altså. Hold da op. Okay, den fortsætter bare. Den fortsætter. Okay, level 15 på første forsøg. Det synes jeg var meget cool. Det synes jeg faktisk var okay. Men jeg tror faktisk, at det var alt for den her video. Jeg håber, du nød den. Hvis du gjorde, så må du meget gerne smide et kæmpe fedt like. Det vil jeg sætte stor pris på.